kommet med. Fantastisk. Skub op, kom op, vi er med i pres. Fantastisk pres, venner, fint. Kom igen, piger! Kom igen! Venner, prøv det her! Det er fuldstændig meget, ikke? Gør ikke noget. Videre! Lær det lille! Og vi er super aggressive! Kan
Træk vejret ind. Men dommeren også lige før med en klump på banen. Altså, vi kan faktisk Maria, jeg kan ikke høre dig der. Godt lund. Rolig, rolig. Byg op, byg op, byg op. Meget mere lyd, ikke, så vi kan vente, hvis den er rolig. Vi er ved med at snakke hele tiden. Vi tør stadig godt spille dig op med mand i ryggen. Det gør ikke noget. Det er bare af. Kom, Fader, Silje, søt dig, kør op. Så de kom ud. Tuma, Tuma, kom. Dommer, næste gang vil jeg gerne skifte, og så spiller ud. Alene,
nogle målmænd ud. Kom nu. Vi mangler dig derovre, Jacques. Nu er der hygge, hvis der er plads. Jack, kom med. Silje, hvis hun er presset, så kan vi er presset, så bare træ lidt ned, så hun får den fod. Ida! Kom her, Jess.
Egypt. Vi er i Danmark. Der er stadig ikke noget, der ændrer sig, venner. Stadig på samme måde, okay? Hyggeligt, Maria. Helt til bevægelse, helt til bevægelse. Så kommer Orsen ned i jeres rum. Jeg skal altid bruge til bøderne. Kom, med nier. Okay, hvis nier falder ned, så bare på. Kom os. Kom on. Så er vi der. Yes. Yes. Dommer. Kom igen. Silje, kom. Jack, læg dig herover. Vi må gerne komme ind. Der bliver plads derovre, så ikke kommer ind i det der tid, vi snakker. Lad med. Jack, vær opmærksom på, at venstre bakke er med i overlagt. Juma, det samme gælder jo derovre. Du kommer også med. Det er det samme. Lund, du må ikke bare gå op til bakken, Kors, men bare... Kom. Ida, ind! Du har muligt, eller? Du må lige have bakken.
det hele sættet der, unge. Bare løs den næste gang. Emilie og Jørgen. Anna! Bare helt op på det der. Der skal vi skubbe ind. Jeg skal lægge det presse presse, og du lægge det presse. Så skal vi bare lukke ind. Jamen, bare den lukke ind i presse, så lukker vi det presse. Skal jeg gå ind på det tidspunkt? Der er ryg, der er ryg, der er ryg! Godt, godt, godt! Kom, kom, op på det, Maria! Selvfølgelig! Fordi du skal afvise den, Jack, afvise den! Kom her, Stuber, kom her, Stuber! Godt arbejde! Det bliver sat op, bliver det besvært med midtbanen. Nu ved vi godt, at det der overlap kommer, så er vi altså med. Så får vi skubbet. Byg op, byg op, når jeg er tre, når jeg er tre. Byg op. Ja, vi skal have pause nu, vi skal. Og snak.
venner, vi kan starte spil det her tempo, det er vores tempo. Vi skal bare tørre spille, og vi er faktisk nervøse i det her problemet. Bare spil på, læg fra, spil forbi linje. Find mere spil, find mere spil. Gør ikke noget, lad os bare komme på, spil forbi linje. Venstre! Hygge, jeg stemmer dig, Hygge. Det er fint, bare stemmer dybt. Kom igen, Louis, kom igen. Burde pas, burde pas. Du skal være her, Sack. Kom nu. Bange to mig indad. Værsgo, kom bare, bare stresse med at gøre. Maria, bare stå der. Louise, når de har bolden, så fald bare lidt længere ned, for du kan også lukke den anden midtstopper. Louise, det der er der, hvis hun falder ned ind i midtstopper, så lader du bare være, så ligger du på halve stang. Så lukker du den der vinkel der, spiller så tilbage igen, så er det ikke farligt for os. Okay, så lader du bare tilbage. Bare tag ned også. Det er heller ikke nemt, vel? Nej. Jeg kender det godt. Thank you.
Det er fint, det er fint. Og fald ned igen. Bliv ved. Kom, arbejde, arbejde, hygge. Vær klog, Ida. Tempo. Kør det. I 2-1. Come on, ready?
Rigtig fint nu. Kom nu, kom nu, Ida. Kom og hygge helt op på ham. Tur, bliv her, bliv ved hende. Maja, fald lidt længere ned, fald lidt længere ned. Yes, kom op og skub over. Yeah.
Lise, næste gang. Maja, hun har været dernede. Så kan du godt lige falde ned på tieren, måske lige. Ikke også? Kan vi lige støtte midtbanen lidt? Ja. Vente. Kom, Louise. Kom nu, med dig. Altså, hvis ikke de trækker den der offside der, så er det med maskinen. Der står tre fri på hver. Hvor langt er der ikke?
passer og bare tage trøjen af, går der helt klar. Lille, bare tage trøjen af, går der helt klar. Vi angriber fire. Spil forbi linje. Fantastisk, der er Udfordrer. Ja, det. Beskib nu. Dommer, beskib i gang. Louise, kom. Chuck, kom. Man glider. Den er lidt tættere på O, så jeg har lidt kort afstand. Kom og show os på! Var det den klassiker, hun kommer til at sparke først med støttepisse? Bare lidt tilbage, lidt ned. Gør ikke noget at have dem foran dig. Oha! Ja, tak. Ost og Jas og Silje, I må snakke om den der. Der skal i hvert fald trækkes vejret dybt, stille og roligt, så se det for jer. Skal Ost bare skyde op i krogen? Ja, det vil jeg Jeg synes, det er okay, Jas. Kom hjem. Ja, det er så fint. Det skal du bare lige huske at have. Han har nok givet lidt der på videoen. Thank you.
bolden lidt. Indad, tæller op. Karla, tæller op rette. Yes. Så kan du se det hele. Ja, yes, lidt over, lidt over. Jeg skal bare lidt tæller på. Det er orden, Silje. Rigtig fint. Vi starter rigtigt, Carla. Vi starter rigtigt. Vi husker, vi talte om fremragende. Kom her, Jas. Der er to mål tilbage. Se det nu. Løb dig helt ned. Kom her, Silje. Alt, hvad du kan. Kom, kom, kom. Godt, og ned igen. Jeg ved godt, det er hårdt arbejde. Bare stoppe. Godt arbejde. Godt arbejde. Kom, Maja. Kom, Maja. Kom, Maja. Kom, Maja. Kom, Maja. Kom, Maja. Opmærksom på deres bakke, hun begynder at løbe overlap. Det er hyggeligt god. Kom her, Schubert. Kom her, Schubert. Helt op, Carla. Helt op, helt op. Godt, Carla. Fremover. Korrekt. Fortæl lidt. Carla, Carla, kom, kom, kom. Bakke, Carla. Kom, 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 kom. Kom, Ida. Spurt over. Maja, hele vejen ned. Kom, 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 kom. Ej, hvor er det flot. Det var op i anden halvleg. Ja, det har de ikke. Alle sammen. Det er ikke en fornøjelse. Sygt angreb, bare se nu. Ej. Jeg følte det da. Nej, kom. Kom, kom. Udfordre hende også. Udfordre hende. Kom her, Jas. Kom her, Jas. Sådan. Ej, hvor er det flot kamp. Oh,